Vi er klar med Proof of Concept på vores softwareløsninger. Nu skal vi gå i markedet, og der vil vi gerne have nogle flere aktionærer med. Mit navn er Kjartan Jensen. Jeg er administrerende direktør i Dataproces. I samarbejde med vores kunder, de danske kommuner, har vi udarbejdet en masse analyser, der alle sammen har det fælles formål at realisere den værdi, der ligger skjult i data. Vi har også udviklet softwareløsninger, der dels giver transparens fra borger til kommune, og dels overfører teknologi og viden fra os til vores kunder, så de bliver i stand til at lave de her dybe dataanalyser selv. Siden starten har Dataproces altid troet på, at teknologi kunne gøre en forskel. Vores helt store kamp, den er overgangen fra papirets logik til datans logik. Når man tager et skridt længere imod datans logik, så får man cirka 10 gange indsatsen igen. Så vi oplever, at selvom det kan være svært at gå et skridt op, så går man aldrig et skridt tilbage. Det har altid været sådan, at det, der interesserer kommunerne, den retning, kommunerne har, det har Dataproces sørget for at hjælpe dem. Kommunerne havde behov for mere effektive sagsgange. Så kommer vi med robotics. Kommunerne havde en udfordring med at kunne gennemskue de meget, meget store datamængder. Så kommer vi med big data. Der var en udfordring med at forstå og kunne forudse, hvad data gjorde, hvad der skete på sagsområdet. Og der er vi altså på vej med kunstig intelligens. Alle de her teknologiske skridt er noget af det, der gør, at de danske kommuner er blandt de bedste i verden. De kompetencer, vi har i vores team, dækker over et bredt spektrum af kommunaløkonomiske erfaringer og kommunaløkonomisk know-how. Vi lever under for data, vi er nørder, vi er fagligt kompetente, og vi sætter en ære i at gøre det hele så godt som muligt hver gang. Målet for fremtiden er, at vi skal gennemføre den vækstrejse, vi står overfor nu, med succes. Samtidig skal vi sikre, at de danske kommuner, de gennem vores løsninger, får realiseret den værdi, der ligger skjult i data.